Sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave noget hygge med drengene. Vi skal lave nogle lidt sjove ting i Tia her. Yes. Og jeg er simpelthen på klubben lige nu. Og som I kan se, der er masser af natur. Ja, så har vi den her svævebane her, vi lige kan starte ud med. Det var jo, ja, det gør sgu lidt nas. Lad os egentlig bare hoppe videre til næste ting. Jeg øvede simpelthen lige med bandet. Jeg kunne desværre ikke filme det, fordi ja, det er en forklaring. Og så efter vi kan faktisk høre det stadig lige i gang, hvis man kan høre det. Det kan måske ikke. Måske kan man. Så efter videoen, så skal vi op og spille. Og nu sidder vi her og spiller. Sorry for, hvis der er lidt larm. Det er bare fordi, der er også andre, som I kan se. Så ja, nu skal vi til at spille lidt Fortnite. Og så vender jeg tilbage. Måske kan jeg også optage lidt af, at jeg spiller. Så kommer jeg simpelthen væk fra klubben, eller ja, tilbage. Og så sidder og spiller Fortnite sammen med ven Victor. Og ja, vi skal simpelthen have en solo-aftale, det bliver bare mega hyggeligt. Og så vender jeg simpelthen tilbage, når der sker noget spændende. Det er jo bare sådan min dag, sådan hygge med drengene, ikke? Så så fik vi lige spillet lidt Fortnite. Og ja, vi har faktisk også lige spist den, det vi lige optaget. Så ja, så meget vigtigt til at se en film med slik. Nice. Og ja, det var simpelthen det. Jeg vil lige se den film. Jeg håber virkelig, I nødte den her video. Og så er der egentlig ikke meget andet at sige, end vi ses med en video. Og jeg glemte simpelthen lige at sige en ting. Det er, at hvis den her video får 10 likes, så skal I bare skrive ned i kommentaren nogle udfordringer, jeg skal lave. Og så trækker jeg en tilfældig og skal lave. Så simpelthen bare det. Ses.